for dit bryst. Til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Vilas Valdemar Lodbjerg Mortensen. Vilas Valdemar Lodbjerg Mortensen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja, tak. Vilas Valdemar Lodbjerg Mortensen, jeg døber dig i Faderens, Søndens og Helligåndens navn.